stort arrangement dernede. Og herovre, vandværksmøde i den ene sal, Tims konfirmation i den anden. Så skal I opvarmes. Så inden vi rigtig går i gang, så skal I op og stå alle sammen. Og op bag ved jeres stole. Og det er jo vigtigt, at I går i jeres plads. Og vi har noget i det. Har I noget resten af? Har I noget i det? Så starter vi her. Og så tager vi fødderne. Ja, nu kroppen med. Og vi tager benene. Og lydmand. Musik. Og for at det ikke sådan skal være helt højt, så skal vi lige have skuldrene med. Kom nu! Jesper. Og det er jo meget vigtigt for en aften, at man kan gribe, så vi griber. Om det er øllen eller damen, det må I sgu selv om. Og I griber. Jesper, hold dig fra Ida. Og så har jeg hørt noget om, at det er rigtig vigtigt, at man kan vende nakken tilbage, så det prøver vi lige. Hey, hey! Jeg er to. Og vi vipper, indtil de der unge fyre dernede, de også laver bare lidt. Altså når de ældre kan, så kan de unge sgu også. Så er det helt stille. Så griber I om glasset. Kom lige lidt gang i kroppen igen. Kom så. Hvordan kan du holde til det? Sådan er færdig med maden, og gæsterne ikke kan fylde sig med mere. Ja, det er faktisk utroligt. Så meget folk, de kan æde og drikke, når der er all inclusive.
Jeg skulle ikke tro, at de havde fået mad i flere dage. Det bliver dyrt for kronen, det her. Jeg tror, jeg er nødt til at sætte prisen lidt op. Nå, men så er det nu skønt at sidde her i bænken, uden for Helles rækkevidde, og så med et lille glas. Og slappe lidt af, se på søerne, med træerne, med sivene, skoven, hestene, der løber rundt, og hunden. Tømmer hovedet og tænker stort. Gæring. Ja, Gæring Kro, ja. Jeg havde jo egentlig planer om et stort ferieland med ferieboliger og søparker. Men det viste sig, at det var ikke nogen ny idé. Det var der nogen, der havde lavet før. Da museet begyndte at grave, fandt de ud af, at der havde været sådan noget ferieland her før. Det må have været lang tid siden. Balling har aldrig fortalt om det. Der er noget meget at glædes over her i Gærde. Jo, tonight. Præsten flytter hjem igen. Nu hvor præstegården den er færdig. Hun flytter faktisk hjem til Danmarks dyreste præstegård. Og så er den ikke engang ny. Det er faktisk lidt en skam. Der er et gammelt ordsprog, der siger, at det er bedre at sidde på kroen og tænke på kirken, end sidde i kirken og tænke på kroen. Men det her, det var sådan set en win-win situation. Fordi man kunne sidde i kroen og kirken på samme tid. Ja. Nu når jeg tænker på Danmarks rekorder, så kommer jeg også til at tænke på, at Gærde Kro faktisk er blevet kåret til Danmarks bedste minihotel. Det kan jeg vist godt være stolt af. Der er jo ikke noget skønnere end at se hesten og følgen, der løber rundt på marken. Det med hestene, det har taget lidt om sig. Nu er jeg nødt til også at være slåsforpagter for at have plads nok. Ja, det var jo egentlig pigerne, der startede det med hestene. Men nu kan det egentlig godt være, at det går hen og bliver en levevej. Jeg er født på Gærde Kro, så der skulle jeg jo bo. Jeg blev udlært sømandskok, da jeg blev gammel nok. Men det er jo ikke nemt, det at drive kroeslæg. Kassen skal jo hele tiden være afstemt. Jeg må være innovativ, jeg har søger fuld med siv. På'n igen, Hildi, noget nyt, Hildi. Helle, hun siger, Hildi, nu må du finde på noget nyt. Blot sælge mig, er blevet noget så nyt. Jeg har tænkt på børneland, feriehus med vand, og en karusel, der kører af sig selv. Men det er jo ikke nemt, for da jorden den blev væk, var der dane fæng, ikke guld, men nem. Når jeg sidder på min bænk, jeg får store tanker tænkt. Hvordan kroen skal se ud, der har jeg nu et bud. Vi skal have en kæmpe hal, så vi hest skal have husland. Og Michelle, hun skal så hjem fra USA. Her skal være stuteri, kæmpe stort menageri. Det bliver godt, Hildi, det bliver flot, Hildi. Heste
svager, og havre den er god. Hestene, de får det godt, på Solsø Slot, og den kæmpe halv, den er rigtig flot. Ja, til hest, ved I nu, hvordan er bedst. Galgro er bedst, når de er til hest. Ellers skal vi slukke ud den her. Goddag. Hvad skylder man her? Jamen, der er jo vandværksmøde her nu. Ja, det er jo lidt. Hej, det er Arne. Hej, det er Høgh. Det er godt, det lige ret ind i dig. Ja. Hvad? Deroppe, kan I holde på vandet deroppe? Det synes jeg, det går. Ja. Bare ikke Conny, hun hopper. Så går det. Ja. Men ellers synes jeg, det går helt fint. Ja. Hvad nu? Jeg kan have det hen. Den 10. Nej, det kan vi ikke. Det er fuldt optaget. Ja. Hvordan det? Det er sgu hinanden efterhånden. Ja, vi har vandprøver med jo. Ja, det er sgu rigtigt. Skal vi prøve lige at smage lidt på det? Fordi der var sådan noget med, at vi måske skal lægge sammen. Kan vi lige låne et par glas? Det er jo ikke Et helt, par rene glas. det er ikke helt sikkert endnu. Ja. Starter du. Lige okay. Det er jo hvor vist. Ja, fint. Start med gærlig vand. Ja, vi starter Ja, med det er op. det er bare nu. Jeg tænker, det er det bedste. Ja. Det er Det er ikke for meget. Hold. Vi skal jo ikke bruge den. Det er jo ikke... Er vi klar? Det smager det helt godt. Ja, det er sådan set okay. Kan vi få 2 nye rene? Det er jo. Jeg er lidt forsigtig med det. falder mig ud. Skal det ikke dekanteres? Det kommer ud af anden nu. God farve. Det er sådan noget. Ja. Det er fint ud. Altså. Det smager rigtig efter, ikke? Det var det gode. Jeg kan gerne bruge det helle. Dag, Gitte. Hvad? Nej, her er han ikke. Nej. Nej, det skal man ikke. Godt. Har du lagt mærke til subtiliteten? Har du lagt mærke til subtiliteten? Jeg er godt klar over det der. Ja. Og pH-værdien. Jeg ved slet ikke, hvad det betyder. Jamen, det er noget med iltindholdet. Ikke også? Ja. Ja. Og så pH-værdien. Ja. pH-værdien. Ellers så er det et eller andet sted, ellers så er det lige omkring 6,6. Nej, 7,6. 7 der omkring. Der er der måske en lille bis med nitrat. Jamen, det er hvad vi snakker om.
Den her. Nej, tak. Hvad? Tænk vi over det der med sammenlægning og hvad der er. Jeg vil sgu ikke med så vild med. Det har vi jo snakket om. Ja, ja. Det kan have været værd for det. Ja, det skal det. Ja. Har I meget kaldt i vand op her? Jo, det tror jeg godt, vi kan sige her. Jeg tror ikke, der er flere kampmaskiner, der virkelig op i den. Ja, det er også, der skal vi have afkaldt sådan en gang på 14. dag, tror jeg. Ja, okay. Men, er det ikke noget med ud? Forsyningsanlæg, der kører det, som det skal. Og... Forsyningsanlægget? Ja. Nå ja, det har vi jo fået en påtegning her for et par års tid siden. Det var 3 år siden. Ja, det skulle vi holde øje med. Så det gør vi så en gang om året. Ja, om vi holder øje med det en gang om året, sådan for generalforsamling jo. Skidt med. Men det her kalk jo, er det ikke noget, man bruger sådan til opbygning af knoglekraft, hedder sådan noget? Kroppen, tænker jeg. Jo, det snakker de godt nok om. Men det er ikke noget med, at du er næstformand oppe i vandværket oppe i Gærne? Jo, det har jeg også. Ja. Men hvad, så tror jeg altså, I natter noget vand ned i Stokkebro. Enten nede på Helle eller nede, når I brygger øl der, fordi der er jeg kun i pladsvand til at brække et eller andet, så jeg kan ikke drikke jeres eget vand. Ja, det kan der også være ikke nok. Ja, og jeg har sgu også hørt, at Carsten Mure, han vil altså hellere kaldt op i jeres ende, for der skal han ikke bruge noget kaldt. Det er meget lidt. Han er spørgsmål. Ja, han er spørgsmål. Ja. Men det kan være, ikke mere gas, vi bliver nødt til lige at forsone os lidt, ikke? Ja, vi tager sgu en lille... Ja, det gør vi. Forsonings. Her i vores by, der er vældig rart at bo. Alle trisser rundt, og alle tager det lidt med ro. Vi har både campingplads og vandrehjem og krog, og et lille slot, hvor man kan bo. Der skabes man altid noget i by. Du skal være hurtig som et lyn, men det er ligegyldigt hvad, så får du af det hele med. For så er der fisk på vores bysov, der er bøsfest, krammer op, og pludselig sker der noget på skolen, der er ikke så rent for skolen. Ja, det er sådan noget, der sker, og festerne bliver flere og flere. Her er i lille Gær i byen mellem skov og strand, er det ved at blive sådan, at vi skal dele vand. Vi har tjekket rør og vand og vandets kvalitet, så hvis det kommer, så er vi beredt. Så tænker vi, det er en nat, skal gå. Skal der renovere på der spot, men så skal der jo også hegne, og derfor står vi også godt. Det er sammenlægning her vores mål, og derfor siger vi nu skål. Jeg kan gerne bruge det held. Hvem var? Nej, det har vi optaget. Ja, så. Nu skal jeg se på. Du kan have Carsten lige et øjeblik, jeg skal lige være med til lige.
Carsten, du ser da helt ud af, hvad er der galt? Har du ikke en lille skam? Har du ikke en lille skam? Jo, Jeg er simpelthen så nervøs. jeg synes, du taler så lavt. Du skal ikke være så nervøs, Carsten. Det er nok derfor så, at jeg er så nervøs. Det er jo, jeg skal holde tale for 10. Det har jeg jo ikke prøvet før. Nu tager vi lige en lille en, og så vi snakker om lidt noget andet, og så kommer du til at tænke på noget. Helt rigtigt. Så får du nerver. Skål. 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 Jeg tror, jeg skal have den anden også. Skål. Det kommer altså nok lige på regningen. Ja, jeg vil lov til at arbejde af. Ja. Jamen, så skål igen. Skål. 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 Ja, det er alt. Og det her. Ja. Er det ikke noget med, at Tina er flyttet hjem igen i øvrigt? Jo. Det var jo fordi, de har jo købt hus nu. Det sidste hus i Gejle i øvrigt. Som dig og efterskolen Helle ikke har fået øje på. Ja. Det var lige et år tilbage der, så der var de jo heldige at kunne købe det. Ja. Og de har også været så heldige, at da de brækkede gulvet op, der fandt de 100.000 over gulvet. Det har jeg nok hørt det rygte om. Ja, det skulle være rigtigt nok. Men Hilling, når nu står her, jeg skulle holde den her tale for Tim. Har du noget imod, har du noget med lige prøve at høre mig på den? Nej, det kan vi godt. Det kan vi godt. På. Jeg skal lige have en briller på. Så. Og den her. Krøllet. Den er lang. Ja, og den er også lang. Det er også derfor, jeg bliver så nervøs. Fordi den var så lang. Det kan være, du skal begynde at ryge igen. Ja. Det kan godt være. Den står sådan her. Tim, min dreng. Så kom dagen, da du blev voksen, og hvor klarede du det flotte kirke. Det er ikke hver dag, man ser en konfirmand med så fin en forlov ved sin side, Tim, min dreng. Hvor så I søde ud, og hvor er mor og jeg glad for, at hun har hjulpet dig med både fadervor og trosbekendelsen. I dag er en særlig dag, Tim, min dreng. Nej, ikke nu. Det kan jeg bare lige igen her. I dag er en særlig dag, Tim, min dreng. Nu er du voksen, og om få år kommer den tid, hvor du flyver fra reden igen. Og livet, min dreng, det ligger foran dig, klar til at blive rullet ud. Der er store ting, der venter dig, Tim, min dreng. Store valg, der skal træffes. Mor og jeg har jo set, at du er begyndt på at øve dig på voksenlivet, og at du er godt i gang med at vælge mage. Ja, du er så vidt, at du har en på prøve. Der skal du, Tim, min dreng, gøre som din far. Vælg en slidstærk kvalitet, der ikke blegner i sollys. Spar ikke på pyntelisterne, og sørg for Guds skyld for, at selv den værste plet, den kan fjernes igen. På en dag som i dag, Tim, min dreng, der står livet, ja hele tilværelsen for mig i et klart lys. Ja, det er sådan en dag som i dag, at din far ikke bare ser, men gennemskuer de rigtig store sammenhænge. Og se med far, hvordan livets ringe, de bliver sluttet, og en ny cirkel tager sin form. Se, hvordan mor og jeg satte os som et fjernt mål, at vi skulle have et fint hus, når du skulle komme med os. Et du kunne være stolt af, et du kunne vise frem på blå mandag. Og nu står vi her,
Og ikke nok med det. Nu er du vores konfirmand, vores lille spiger, knap voksen, og mig bekendt ikke kønsmål endnu. Begynd at dække den næste ring, så jeres hus, det står klart, når I engang får børn, der skal konfirmeres. Og så skal man så rejse op og udbringe et trefoldigt leve for vores konfirmand, det dreng. Jo, jeg synes, det er roligt. Synes du det? Ja, det synes jeg bestemt. Har du lige en lille skab mere? Skål. Skål, Helene. Skål. Skål. Skål for... Så vil jeg gå ind og holde den her. Jamen, tak. Helene. Du får med to og sammen. Det er da utroligt. Jeg er god det hele. Nej, Gitte, jeg hører, han er her ikke. Okay. Nej, jeg ved det. Vel. Ja. Hvad er Jesper? Goddag. Henrik, hvad skylder man æren? Jamen, vi skulle hente klokkerhold. Vi har fået at vide, at han har fået hjertestop. Det er lægehuset for Klæsborg, der har ringet og sagt, at vi skulle hente ham her. Og skulle bringe ham til sygehuset med straks. Klokkerholm, han er ikke deroppe. Her. Nej. Vi har sgu fået at vide, at vi skulle have ham her hjemme ved ham selv. Der var han heller ikke. Tænk vi. Præsten, hun havde han ikke på. Det er ikke nok. Og så tænkte vi så, at engerne også. Og det skulle måske, hvor Klokkerholm han var. Ja. Han sprang rundt med jer. Jamen, jeg kan da lige gå ind på kirkekontoret og kigge efter ham. Ja, hør lige det. Så kan Det må sgu noget være noget. Jamen, det er sgu ikke til at styre. Ja, det er. Hvordan går det egentlig med jeres have og jeres nye hus og sager? Er vi have styr på det? Det går fint. Ja, fint, ja. Der mangler lige lidt i haven, og der kunne jeg egentlig regne med, at jeg måske kunne låne en af de mindemaskiner til det planet, sidste planet. Jamen, det var det, vi tænkte om. Henriks minimaskine, kan du ikke se det? Jeg var godt nok lidt uheldig her for et stykke tid siden. Der var der sådan en flismaskine til 5 millioner, der gik op i røg, sådan lige i pisten. Så, 5 millioner. 5 millioner, det ryger bare ligesom sådan. Ja. Men det er jo sådan, det ikke nok at gøre. Jamen, den er sgu røg. Maskinen. Ja, jamen det er jo fordi, sådan en firma, det skal jo helst udvikle sig, ikke? Jeg hører, hvad jeg siger. Det var hver eftermiddag, så er vi nærmest 200 alle sammen. Den der maskine er til 5 millioner, det koster den for helvede, der er ikke, der vil jo ved at ryge vores have. Nej, det var en ny, jeg havde lånt. Det er fordi, at firmaen, det skal jo udvikle sig, ikke også? Jeg vil gerne have til at stå Henriks minimaskine, og så under med store bogstaver Henriks store maskine. Okay, da. Er du med? Ja. Store maskiner. Ja. Det kan jeg også. Men eller hvad, det kunne også være rart, hvis jeg kunne komme til at se ud af vinduerne igen. Kunne du ikke komme snart og pusse dem, fordi du husker nok, at jeg har morgenskababonnement, ikke? Jeg ved det godt, at det knipper fandme når rundt på en morgen til dem alle sammen, ikke? Jo. Og det er jo galt, når Idas forretning skal passes og køres i gang, ikke sandt? Og der er sat så mange hoveder, der skal klippes her i byen og så videre. Ved du hvad, det har jeg godt lagt mærke til. Jeg tror, Gjern er den mest velklippede by i hele Danmark. Og jeg har også set, hun må have monster-travlt. Jeg har også set, hun har fået en robotklipper. Ja, hvad er det?
men det er jo altså ikke indtægter det hele, skal du lige huske på. Nej. Hvis folk de kommer for at blive klippet i noget af det, de vil fandme både have kaffe og kakao og kaffe og lavkage. Og de vil have massage også, for det ikke skal være. Det skal være, det skal ikke bare være klipning. Nej. Det skal være en oplevelse. Ved du hvad, jeg tror også, det kunne blive en god oplevelse at kigge ud af vinduerne igen. Ja, okay. Jeg skal ikke lige stramme den snart, så finder jeg en anden til at putte det i vinduet. Rolig. Det er kort nok. Skulle vi have brug for handyman? Vi kan vise, hvad vi kan. Vi graver huller her og der, og slår de græs og meget mere. Vi pusser gerne ruder og fjerner myrer truer. Den bedste handyman i Gærø. Især hvis de er blevet alvorligt syge. Det hedder Jespers vinduespus med Ajax Plus. Og han beglejer maskiner ud, og han er altid klar med bud. Så skulle de have problemer og kropslige gener. Den bedste handyman i Gærø. Især hvis de skal blive alvorligt syge. Når vi har fri og sider til, kører vi med sygebil. Vi kommer frem i hurtig fart, og vi er omstillingsparat. Så har de brækket benet og mangler blomsterbledet. Den bedste handyman i Gærø. Den bedste skulle blive alvorligt syg. Men det håber jeg ikke, der er noget. Nej, det håber vi ikke. Det skal vi ikke. Nå, det tror vi lige ud på Det er stik. ikke nemt, hvad fanden man har. Det er så, vi bliver Hvad så over. man lige tror, du ved, at den værste udrykning, den overstår det. Hvor man fanden det. Det skulle jeg over. Hvad fanden tror du, hende ingen bliver her? Det ved jeg kan med. Sådan er det. Det er ikke hver gang. Det er jo ikke eneste gang, vi kommer til i Gærø for at hente nogen med hjertestop. Så skal vi fise rundt i hele byen for at finde dem. Og hvad kan vi? Noget. Kan du huske? Vi skulle ned og hente morgen, så. Det skulle vi nemlig. Ja, og ved du hvad? Og hvad skete der? Han var fanden, der skulle vi også bare stå og vente, ikke? Men vi fik da kaffe og ringede den gang. Det kan da være, at vi får igen her nu. For Inge, hun er meget kendt for sin kringel. Det er også rigtig meget. Goddag, Jesper. Og der er Inge. Goddag. Henrik. Ja. Vi er kommet for at hente gælde. Vi er kommet for at hente det. Ja. Ja. Vi regner med, at hvis han ikke var i dem, så var han måske hernede på Rom. Og han har hjertestop, skal jeg sige. Jeg tænker, at det er lidt klareret med. Ja, han skulle jo være kørt til lægen her til morgen, jo. Ja, jo, altså, hvis I sådan vil vide, jo. Det vil vi gerne. Altså, Michael, han har haft det rigtig træls sådan her i weekenden. Han har haft sådan en trykken for brystet. Altså, jamen, jeg siger jer. Jamen, han har hverken kunne sove eller tage næring til sig. Og sove fremdeles. Altså, det har været frygteligt. Men altså, man kan jo først ringe til lægen mandag morgen kl. 8, jo. Så han ringede jo op her til morgen. Og så fik han med det samme en 10. Altså, lægen kunne jo godt høre, at det var jo skidt. Og så kørte han.
Er det, prøv jeg skal lige her en gang til. Kørte han selv på lægehuset? Jo. Okay. Altså, han havde det jo ikke godt jo. Altså, han tog jo hverken godt eller tør til sig. Altså, her til morgen jo. Okay. Men skal jeg prøve at ringe til ham? Det synes jeg måske lige kunne være en god idé. Okay. Her frem kom på telefonen. Kjeld? Hallo? Ja, hallo, det er Kjeld. Ja, Kjeld, jeg står heroppe på krogen med 2 flot ambulancefolk. Henrik Agersen, du ved, og så Conny og Niels Arnes Jesper jo. Kjeld, de siger, du har fået hjertestop. Du er da nødt til at være hjemme så. Hvad laver du? Det er lige nede ved Kiel. Kan de ikke vente? Kan du ikke bytte dem på kaffe? Kiel. Altså, Kiel, Tyskland. Kjeld, du har hjertestop. Du er nødt til at være hjemme. Jamen, jeg blev nødt til lige at køre ned til Kiel. Og sætte batteriet på. Okay. Nå. Ja. Jeg var gang med Kiel, altså. Han skulle have batteri på bilen, og det sagde jeg i hjemme, og lægen, han sagde, det nok vi var nogen, der er det her. Så det blev nødt til os. Vi skal jo passe på vores kunder, at ham opkomlingen ned fra Stokkebro, Kiels auto, han ikke tager alle vores kunder. Det var godt tænkt. Godt tænkt. Ja. Så længe mit hjerte slår, så længe min til klokker hold. Han er fint gået helt i stå, og der er ingen hjælp at få. Nu trykker til min dør og banker på. Så er din køl og skumme læk. Læk. Og dit utæt, dæk. Så længe mit hjerte stadig slår. Jeg laver biler, så længe mit hjerte slår. Så ringer vi til kammerhold. Lad os blive gået til i stå, og der er ingen hjælp at få. Nu trykker til min dør og banker på. Ja, Kro, det er Helle. Nå, Helle. Nej, Helle. Hvad
Så der er du ikke. Hvad skylder man ære? Jeg er tørstig. Kan jeg ikke få en øl? Men så skal jeg så snart have de der penge, du skylder, så skal den her. Jeg bygger om. Du har i hvert fald ikke brugt ned i Ida, kan jeg se. Men jeg har ikke tid, og knejderen de skal komme og hjælpe, og der sker ikke noget. Det er fordi den der annex, der skal vi have badeværelse. Vi har ikke fået vand ind i huset, det kan ikke blive vasket. Ja, det kan jeg se. Det er ikke blive klippet. Rolig nu. Jamen, jeg er ude på traktortur. En lille have, traktortur. På traktortur. En lille have, traktortur. I Gærilla en helt ny stil. Vi kører rundt på traktor, ikke i bil. Når vi har fået tanket op med sput, så kan vi ikke have polisen sige og slå. På traktortur. En lille have, traktortur. På traktortur. En lille have, traktortur. Men styringen kører Jakob rundt. Han klippe græs, det gør hans far, det er så sødt. Så mødes vi med bøllemis. Han har en gammel traktor, det er noget værre pis. På traktortur. Have, traktortur. På traktortur. Have, traktortur. Personligt har jeg hængertræk. Med vognen efter tager jeg et stræk. Med Ida og Maria i byen høres ofte høje tøseskrig. På traktortur. En lille have, traktortur. På traktortur. Tag den til igen, Susie, jeg er ikke færdig. En grøn af slagsen, han har vist nok flere. Han har en lang og dog en rigtig krop. Skal han på kronen, tager han traktoren op. På traktortur. En lille have, traktortur. Da tog vi bort, da tog vi fat. Vi klippede og kørte rundt den halve nat. I formation vi gav den gas. Til 4 havetraktor var der fandme plads. På traktortur. En lille have, traktortur. På traktortur. En lille have, traktortur. En lille have, traktortur.
Okay. Hvad er Svend? Ja. Hvad skylder man her? Ja, der er jo vandværksmøder her rundt omkring. Ja, det er. Ja. Så det vil jeg ved de tider, du. Nå, der kommer Per Bro nu. Skal du også til vandværksmøde? Ja, ja. Nå. Det var ved tiden. Nu jeg har det, Svend, så var det ikke sådan, jeg kunne låne en af dine traktorer. Jeg nemlig kørt fast med en af madklassen. Jeg ved sgu ikke rigtigt nu. Jeg sagde både Lars Bachmann og Lars Jacobsen, de har jo lånt en. De har også kørt fast med deres mig i tasken. Det må være det her mod efterår nu. Men kan ske, at jeg kan tage 2 af de bedre. Kan du det? Ja, det tænker jeg nok. Ja, det må kan det sikkert. Det må. Ja, vi må finde ud af nogen. Jamen det lyder godt, Svend, for jeg er jo lidt træt af, hvis jeg skulle bruge min egen, den blev så beskidt af. Svend, nu skal vi også snart til at køre halv med. Kan jeg så låne en halv vogn? Ja. Ja, det må du godt. Men vi kalder den ikke halvvognen her også mere. Vi kalder den kvindebol. Hvorfor det? Jamen det er noget mærkeligt noget. Der er 3 kvinder, der kom til skade her sidste i. Altså, forrige år, der var det Mette. Sidste år, der var det Sasha. Og i år, der var det så mit købmand. De har kommet seriøst alvorligt til skade den halvår. Ja, det må aldrig ske igen. I hvert fald ikke med Bit. Nej, nå. Nej, for hun er jo købmand. Og Susanne, hun arbejdede dernede. Så det gik jo faktisk ud over mig i den sidste ende. Susanne, hun skulle jo arbejde hele tiden. Ja. Og der var jo både skolebygd og børn, der skulle have købt slik og alt muligt. Så det har hun nok lidt ikke tid til. Nå, er hun ikke det? Nej, fordi hun skulle jo godt mig lidt op også, når det var høst. Jeg skal jo gerne have formiddagskaffe og middagskaffe og eftermiddagskaffe og aftensmad og aftenskaffe. Og så vil man også gerne have lidt ind imellem i op. Ja, det er ikke meget fra til nu. Nu havde hun så sendt det frem, og pigerne, vi har også gjort deres til, så det var ikke så galt. Ja, det gik ikke så galt. Nogen optimal høst, det blev det ikke. Men hvad med vognen? Jamen, der er der hul midt i vognen, kære Svende, er der hul midt i vognen, kære Svende, er der hul. Ja, der er Per Broen. Ja, der er Per Broen. Ja, der er. Hvad skal jeg gøre ved det, kære Svende? Hvad skal jeg gøre ved det, kære Svende? Du kan stoppe det, Per Broen. Du kan stoppe det, Per Broen. Du kan stoppe det. Med hvad skal jeg stoppe det, kære Svende? Med hvad skal jeg stoppe det, kære Svende? Med hvad? Halv, Per Broen, halv. Jeg har jo ingen halv, kære Svende, kære Svende. Så skaff det, Per Broen. Så skaff det, Per Broen. Så skaff det. Halmen er ude på marken, kære Svende, kære Svende. Halmen er ude på marken, kære Svende, kære Svende. Halmen er ude på marken.
hente det, kære Svend. Brug vognen, her broen, her broen, her broen. Brug vognen, her broen, her broen, brug vognen. Men der er jo hul i vognen, kære Svend, kære Svend. Der er hul i vognen, kære Svend. Jeg er på det hele. Nej, Per Høgh, han er her ikke. Jeg tror snart, du skal have en førhund, men han kan holde sit hjem. Nej, vi skal nok bringe, hvis han kommer. Ja, godt. Goddag, Hågård. Goddag, Bødlund. Hvad så? Ja, så er der noget i kassen. Det ser godt ud. Hvad med dig? Ja, det er sgu ikke noget. Det er dyrt at drive bro. Ja, der kommer ejendomsmæleren. Stensgaard. Goddag, her Hjalmar. Stensgaard, ejendomssvindleren. Nå, hvad så? Har du nogle sort penge i kassen? Det går lige. Nå, hvis det er sådan, at du godt kunne tænke rigtig mange penge, så ved jeg nok hvordan. Jo vel. Hvad kunne vi finde ud af det? Ja, jeg tænker jo på efterskolen Helle. Det kunne jo være, at de ville købe dit hus. Nå ja, eller kronen. Men, ikke mindst din store grund. Og så kunne jeg jo være formidleren. Det ved jeg sgu ikke rigtigt. Skulle alle de valgte så stå og ryge ned i min have, det kunne fandme brænde hele luft af. Ja, små slag roligt nu. Der har sgu da før været åben ild nede i enden af din hav. Har måske været en gang. Men nej, jeg tror sgu ikke, jeg ryger nogen steder hen. Jeg blev boende, hvor jeg bor. Okay, men hvis du nu skulle komme på andre tanker, så skal du jo ikke begynde at tænke på at ringe til ham der, John Fransen. Ej, for fanden. Du ringer til mig, Jakob Stensgaard. Jeg ringer sgu ikke til Ny bolig. Jamen, jeg ringer ikke til Fransen. Det skal sgu ikke være bange for mig. Så, nå, men det er jo godt. Jeg er travlt, og jeg smutter igen. Og jeg skal også til fodbold. Jeg har jo en grund, som er temmelig stor, og den har jeg altid været glad ved. Men hvis nu ham fra skolen derhen, han får alt for lang snor, siger han bare helle for det sted. Men jeg gemmer sgu min halve skønne land. Der skal fandme ikke være højskole i mit sand. Hvis han vil, køber jeg ikke selv, så han kan jo bare passe sig selv. For jeg gemmer sgu min halve skønne land. Jeg hjælper jo til, hvor der mangler en hånd, på krogen og også ned på torvet. Og henne ved Yrsa, der kommer jeg tit
Men vi bliver nok aldrig forlovet. Så jeg bliver på min halvsønde land. Så jeg ender som en mejlholden mand. Og hvad fanden skal jeg med piger? Bare ejendomsprisen stiger. Jeg gemmer sgu min halvsønde land. Der var jo en gang, hvor det bare var mig, som leverede al byens brændsel. Men nu har man fjernet med savværk og grej. Jeg synes sgu det er en skændsel. Nej, dengang, hvor en mand var en mand, som vidste, hvad en flæk økse kan. Traktorer og så kraner, mekanik i lange baner. Hold det væk fra min halvsøndeland. På min grund har jeg brændt både hækker og træer, sågar også døre og vinduer. Men der er sgu ingen, at der skal komme og tro, at de kan få fingre i mine ævler og min vindruer, så jeg gemmer sgu min halvsøndeland. Jeg har råd til både lys og gas og vand. Mig og katten, vi er os selv, og vi har næsten ingen gæld. Så jeg gemmer sgu min halvsøndeland. Så pynter vi på